min pointe er egentlig bare, at den fil, du downloader, det er jo den samme, der er lige her. Så behøver man ikke at downloade den til sin computer og dele den på alle mulige måder. Man kan bare lige dele linket med sine elever. Og som jeg lige kan se det her, så virker den. I hvert fald her. Oh, det gør min spejlingsevner så ikke. Og når jeg henter den her ned, så kommer jeg ind i en opgave, der ser ud på den her måde her. Så jeg synes egentlig, at man lige så godt kan lave den på selve. Og her der får jeg heller ikke en fejltype, når jeg ændrer til pil. Så måske bare lave den inde på selve hjemmesiden.